I denne video konstruerer vi en trekant ud fra 3 givne stykker. Vinkel A skal være 30 grader, vinkel B skal være 107 grader, og linjestykke B skal være 10,1 cm. Vi lægger ud med at gå ind i punkter og vælger linjestykker, hvor vi laver en linje med en ligegyldig længde, og hvorefter vi tager målinger og vælger en længde, sådan at vi kan ændre længden til den ønskede længde. Så går vi ind under transformation og vælger drejning og sætter vinklen til 30 grader. Så vælger vi drejning fra det andet punkt på linjestykket og trækker 107 fra 360, hvor vi så får 253, for at vinklen er drejet rigtigt. Så går vi ind i punkter og linjer og vælger halvlinje og trykker på punktet hernede, hvorefter vi vælger punkter og linjer og skæringspunkter.